Så, goddag igen. Velkommen til Moco TV. Jeg er simpelthen kommet ud, men det regner, og med klokken er en kvart over 12. Jeg har vasketid kl. 14, så jeg skulle vaske den her rundt i måneden. Den her Nike Torsk Sports T-shirt, og jeg har den her jakke. Jeg skulle lige vaske det i eftermiddag. Jeg har en tid. Jamen, det var her, jeg filmede sidst. Jeg filmede noget dejligt hestebane. Ja, men det er Moco TV. Jeg har 4 års fødselsdag i dag. Den 13. august 2018. Jeg tænkte, at jeg skulle komme ned til Furesøen. Så der skete noget i dag. Oh. Men vi er kommet ud på landet her. Men det er dårligt vejr, det regner. Men det her kamera kan selvfølgelig ikke tåle vand. Men jeg har kigget på sådan et Olympus kompakt kamera. Der hedder TOF TG5. Jeg kan også sige 3000. Det er sådan et, der er vandtæt og stødsikker og kan optage 4K-video. Ja, men sådan noget kunne jeg jo købe en gang, når jeg har penge. Ja, der er også sådan et JVC videokamera. Der er også lidt vandtæt. Så det er sådan noget, det passer altså mere til mig, fordi jeg cykler og går over alt muligt udenfor. Og jeg sidder ikke inde i en bil med aircondition. Jeg kommer udenfor, og jeg bliver våd og beskidt, og det er sådan, at jeg kommer rundt desværre. Det er ikke særlig rart. Ja, det er ikke særlig rart. Jeg nyder faktisk ikke at gå tur i regnvejr. Men sådan er mit liv nu. Har der været 100 dage med 30 grader varme, og så begynder det bare at regne. Jeg har ikke regnet i 100 dage, og nu skal det åbenbart lige regne nu. Ja, jeg kan ikke stoppe med at gå tur. Nu har der været 100 dage med hedebølge. Og det er midt i august nu. Jeg kan ikke bare stoppe med at vente. Nu skal jeg så også gå og vente 100 dage på regnen stopper. Ja, det kan jo regne mange uger. Så det må bare være, som det er nu, at jeg bare går rundt i regnvejr. Men det er ikke koldt. Jeg bliver våd, men det er ikke koldt. Så... ja, det er egentlig også lidt åndssvagt, fordi det her kamera kan selvfølgelig ikke tåle vand, og det regner faktisk nu her. Ja, det regner faktisk nu. Jeg tror, jeg lige vil stikke mit kamera i lommen, og jeg kan lige filme nede ved Furesøen. Og cut.